Velkommen til Spørg om tro. Denne gang er spørgsmålet, hvor vi skælder ud på Gud. Hvis vi vil svare helt kort på det spørgsmål med enten et ja eller et nej, er der stor fare for, at vi kommer til at svare forkert. Det vil jeg derfor ikke gøre. Fra et perspektiv, så tilkommer det jo ikke os som skabninger, og endda syndige skabninger, at bebrejde og anklage vores skaber, når han til med er den alvidende, der rummer al visdom, og altid er god i det, han gør, og aldrig tager fejl. Det tilkommer ikke os at skille Gud ud. Men hvad gør vi så, når vi oplever, at Gud tillader nogle ting i vores eget liv, eller i andres liv, som fylder os med vrede og harme og frustration, når ulykken kommer, og vi beder ham redde, og han bare lader det ske alligevel? Når vi ikke forstår, hvad han gør, og han tilsyneladende handler ondt, hvad så? Hvad gør vi så med vores følelser? I Bibelen har vi flere eksempler på mennesker, som kom i den situation. Jeg vil nævne et enkelt. Martha og Maria og Lazarus, tre søskende, som boede lidt uden for Jerusalem, og som var Jesu nære venner. Vi læser om det i Johannes kapitel 11. Lazarus bliver syg og ligger for død. Og søstrene sender bud til Jesus og beder ham om at komme og helbrede Lazarus. Det gør Jesus ikke i første omgang. Han tøver. Han kunne bare have sagt noget på afstand, det han gjort før. Og da han endelig kommer frem, så er Lazarus død og har været det i 4 dage. Da de to søstre møder Jesus, siger de præcis den samme sætning til ham. Herre, havde du været her, var min bror ikke død. Altså, Jesus, det er din skyld. Du kunne have hindret det her. Nu har vi mistet vores bror, og du lod det bare ske. Vi fatter dig ikke, Jesus. Vi skal lægge mærke til, at Jesus han bebrejder ikke Martha og Maria. Han lytter til dem. Han er hos dem. Han tager imod deres anklage. Han græder lige frem med dem, inden han går ud til graven og kalder Lazarus op. Det minder om noget, vi møder flere gange i Gamle Testamente. Nemlig en sætning, der lyder sådan her. Og nu citerer jeg fra Klagesangene 2:19. Udøs jeres hjerter som vand for Herren. Udøs hjertet som vand for Herren. Det er jo et billede. Hjertet er ligesom en spand fyldt med vand. Og det vand, det er alle vores tanker, vores følelser, vores historie. Både de gode, taknemmelige, glade tanker, men det er også de vrede, de bitre, de sure, de sårede tanker og følelser. Og vi får lov til så at udøse det hele for Gud. Tøm det hele ud. Hver en dråbe, lad det pjaske ned for ham. Du skal ikke holde noget tilbage. Og det er altså Gud, der inviterer. Det er ham, vores skaber, den ophøjede, den almægtige, som inviterer os til at træde frem for ham og tømme vores hjertes spand ud for ham. Også med det indhold af bitterhed og vrede og harme og frustration over for ham selv, som det måske rummer. Det betyder, at Gud inviterer os til oprigtighed og ærlighed. Gud ønsker ikke forstillet. Så når spørgsmålet lyder, må vi skille ud på Gud, så vil vi ikke svare enten med sådan et forenklet ja eller nej. Men vi vil alligevel lytte til det Gud, han siger, når han indbyder os og siger, udøs dit hjerte som vand for mig. Du får lov til at være fuldstændig ærlig og oprigtig. Hold intet tilbage. Jeg kan godt rumme dig. Jeg kan rumme dig selv i din frustration og harme og protest mod mig. Udøs dit hjerte for Herren.